Hej alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Det er min allerførste video, så jeg håber, I vil tage godt imod den her. Men I kan forvente, at der vil komme video af vlogs, hvor jeg tager på nogle ture, og måske sammen med min mor og min far, og ja, hvad der lige ellers lige kan ske. Så kan I også forvente, at der kommer nogle scooter-vlogs, hvor jeg bare lige tager med, så I kan se, hvordan at vi piger faktisk også kan køre scooter. Så ja. Og så kan I også forvente, at der vil komme nogle videoer med nogle covers. Men det er min første video, den her, så jeg håber, I vil tage godt imod den her. Velkommen til. Så jeg ved ikke ellers, hvis I vil vide mere, så kan I bare skrive ned i kommentarerne. Det er min allerførste, og jeg vil gerne starte sådan stille og roligt ud. Men velkommen til. Så jeg håber, I vil tage godt imod. Så